Hej så alle sammen og velkommen til den her nye YouTube-video. Den allerførste video med mig og Sebastians kanal. Det bliver fandme noget godt YouTube der. Vi skal filme vores skoledag i dag. Vi laver en vlog, ja. Men ja, som I kan se, det er lidt tåget. Vi står og venter på taxaen, ikke? Ja. Vi kommer til at mødes over på skolen her hjemme lidt. Skal jeg lige se. Det er ikke taxaen. Men ja, det kommer til at blive en rigtig fed YouTube-kanal det her. Så husk at like og subscribe. Tryk på klokken, så I får alle vores notifikationer. Ja tak. Hej. Så er vi sgu på vej ind i klassen, ikke også? Vi står lige og læser, mand. Lad mig lige her. Jeg kan læse en hel roman. Ja, det er den nye YouTube-kanal. Nu bliver du altså lige tage dig sammen. Fuck! Så får man sgu tæsk. Jeg var sgu da lige ved at blive banket, var så. Nej, jeg var sådan, at du blev set. Så der kommer lige en intro på vores fælles YouTube-kanal her. Der er den her YouTube. Så har vi en TikTok, en Instagram, en Facebook, en Snapchat og en Discord. Eller vi arbejder lidt på det. Instagram er oppe, TikTok'en er oppe. Det er YouTube nu. Ja, selvfølgelig. Vi filmer en YouTube-video. Selvfølgelig er den oppe. Det skal du da stadig sige, din idiot. Der kan det være, at du børn, der sidder ude. Slap dig over af, mand. Nej. Det var vist alt for den her intro. Vi har ikke mere at sige. Jeg håber, altså, like og subscribe, tænker jeg bare, jo, så vi kan lave en banger. Ej, det var min næsebord, det var lidt ulækkert. Ja, hvad for vel? Sepp, det skal være kvalitet. Ja, hvad er status? Nå, ultra nyt, vil jeg lige sige ultra nyt. Hvad skal vi så bagefter? Vi skal bokse på den der. Lige 2 slag hver, og hvad skal vi så bagefter det? Der har vi næste time. Jeg ved sgu ikke. Skal vi lige tjekke? Jeg mener det er historie. Jamen, det står lige her. Gør det? Historie, for helvede. Og der er vikar, så det er spilleteam, der står her. Ja, det tror jeg også. Det plejer det i hvert fald at være nogle gange. Nå, gå lige over og bokse lidt, og så det er en lille mærkelig vlog. Nej! Du filmer bare. Skal jeg filme nu? For satan, kom! Sepp, slap af! Slap af! Sepp, slap af! Sepp, slap af! Og for helvede, så ser jeg mig og Sepp her hygger jo. Du skal ikke engang lukke. Skal du se at kaste den her? Nej! Au! For satan! Virker det her? Ved jeg sgu da ikke. Lad os teste. Du burde være IT-ekspert. Fuck! Står med at sige kast efter mig. Au! For helvede! Sepp, man! Jeg vil bare lægge den herovre. Hvad skal du til nu, Sepp? Au! Sepp, hvad skal du til nu? Du kaster den ærne i øret. Hvad skal du nu? Du skal lave en Discord. Er du i gang med at lave Discord-serveren? Nej. Nå. Du skal ikke den Discord. Nå, ja. Den anden Discord. Jeg har så mange Discord, så skal jeg ikke falde. Jeg har så mange Discord. Er det Ole, der ligger her? Nej, det er jo ikke en Discord, det er en profil. Ja. Så står mig og Sepp her i Spar. Vi har lige fået hans kreditkort. Sådan... Vi skal lige købe et eller andet sundt. Ja, vi skal lige købe et eller andet sundt bare. Sådan lidt nogle sunde chips her, ikke? Nej, vi skal ikke have chips. Hvad skal vi så have? Ja, pizza eller sådan noget. noget. Nå, pizza. Ja, vi skal have pizza. Så ser vi ser noget, hvad, Sepp? Ja, farvel. Så har man sgu sådan noget her pis, man. Så har man sgu fået sådan noget her pis igen. Så står vi her i gymnastiksalen og... Hvad? Stik ham bare ned. Jeg sparker dig op. Det går galt, det er der, Bobby. Nå, vi står hernede i idrætssalen. Vi skal til at lave nogle syge tricks på den der. Ikke også, Sepp? Ja, på den der. Nej, på den der. Airmadress. Den rammer på naklen. Nej, prøv at kigge. Den rammer mig sådan her. Den her metalting, den ramte mig lige på hånden. Slap dog af, jeg skal lige pause der, shit. Så vælter vi den, gutter. Jeg troede, den sagde bange. Der kom bare sådan en kæmpe vindbus mod mig. Kald det, din mongol. Ja, vi skal til at lave tricks til vloggen. Var det vi filmer altså? Ja, vi filmer altså lige. Men skal op, din Nå, sorry. Body slam! Du er en psykopat. Ja, kom, du skubber. Au, for satan da!
Hvordan synes du selv, det gik? Det gik sgu da meget godt. Nu går det til mig. Og du skubber bare til. Okay, ja. Ja, du skal skubbe til, jo. Jo, jeg giver det boost. Nej, du giver mig ikke noget boost. Jeg lige kaste den der ud og kaste den. 1, 2, 1. Kan vi lige få noget ro? Men det ser I var så dygtigt. I med fordi du ved godt. Jeg er så god til at se. Jeg kan ikke løfte den. Han er mig hjælp. Det er sgu ikke en skæg. Vi skal lige få den der. Vi skal bruge den. Skid lige. Vi hopper over den her. Okay, jeg starter. Nej, på den her. Og hvilken sige? Den her over. Derovre fra. I gang. Jeg starter. Skal jeg hoppe over den vej? Er I klar? Er I klar nu? Kan vi mere hoppe over? Altså, kan du det der hoppe over? Så kom. Du falder ud over. Du falder ud over. Ja. Eller når jeg siger hoppe over, så mener jeg jo midter. Nå, man kan gøre det der. Du skal bare over, du har sgu ikke nogen faceplads. Du var ikke sæt den, mand. Hold da kæft. Det er jo midter. Jeg lægger fingrene. Jeg prøver at vaske den. Er I klar? Ren nu. Nej. Nej, Mikkel. Jo. Min tur. Gå i frem! Du hopper over, den hopper ved siden af. Du hopper over, den hopper rundt ved siden af. Du hopper ved siden af mig. Du hopper ved siden af mig. Du kan ikke gøre det over. Hvordan kom du sådan af? Du hopper her, Mikkel. Samtidig. Det er en meget god blok, det her. Det er, hvad vi laver her så. Det bliver fedt. Skal jeg bare hoppe ved siden af? Der er lidt plads at hoppe på her. 3, 2, 1 nu. Ja, vi skal gå af. Jeg ved ikke, hvad fanden du mener. Du kan godt tage den siden af. Okay. Så er kameraet bare det. Ja, han fandt det uenige. Shit. Shit. Er du okay? Er du okay? Kan du tjekker, hvis han lige pludselig vågner? Det er lige bare sådan at komme ind over. Sæt dig på ham. Nej. Han er mumiekrille. Løb over i ham. Du har ham, Krille. Han går bare. Han går bare. Ja, for helvede. Slå ham med pøls. Okay, værsgo. Du må gerne slå ham. Okay, værsgo. Nej, ikke mig. Han er på, han. Det er dine armer nu. Du skal passe på, at du ikke bliver slået ned. Ikke kameramanden, du var lige røven. Du var lige røven, det der. Du var lige røven. De klamme bøgsvin. Det er sådan en boss ind i sådan et takes two.
Og den er også inde i, hvad hedder de der små mænd, det er ikke godt, det er Raymond. Hvad? den Park. ved hvad det hedder? South Park. Ja, South Park. Det er bossen fra South Park. Kom her! Kom og smag. Den må ved at flyve på mig. Jeg cutter nu. Hej hej. Ses for helvede, gutter. Jeg fik et body slam. Jeg skal videre. Så er vi sgu på vej hjem fra idræt. Det var sgu meget hyggeligt. Hvordan har din telefon det, så? Lidt lort. Må jeg se? Den virker Prøv at vise den til vloggen. Den virker ikke. Jeg kan ikke tænde. Den går bare i helt sort, selvom at han holder tændkammen ned. Og det er ikke noget med strøm, fordi når han tænder den, så kommer der sådan en lille gnist ud i hjørnet. Jeg tror sgu, den er ved at eksplodere. Men det er jo ikke så godt. Jeg tror måske, det var mig. Nej. Den virker ikke. Nå, men vi skal hjem nu her, så kommer lige en outro lige om lidt. Tak fordi I så med på den her vlog. Vi lavede første video. I må lige skrive, om vi skal lave flere. Ja, skriv lige, om vi skal lave flere. Like videoen og subscribe. Og tryk lige på klokken imens, så I får alle vores notifikationer. Hej hej.